Det, der er fedt, det er jo at kunne hjælpe danske overnatningssteder med at vise, hvor fantastiske oplevelser de faktisk kan skabe for danskerne og gæsterne, der kommer ind og vil booke hos dem, sådan at man kan formidle den her oplevelse. Det er også derfor, jeg rigtig godt kan lide den her fysiske forretningsdel i, at man har en oplevelse, en gæstfrihed, så den skal så formidles online, så der er flere, der kommer ud og får de her oplevelser. Mit navn er Rasmus, hvor jeg hjælper danske overnatningssteder med at få flere direkte bookinger gennem deres online markedsføring, sådan at de også kan komme udenom de eksterne bookingportaler og vinde deres egen kommission tilbage, så de får en bedre bundlinje helt til sidst. Og det gør vi jo egentlig igennem både Facebook, Instagram annoncer, nyhedsbrevet, men også Google annoncer og synligheden. Overordnet set på Google er alle sammen faktorer, der spiller ind, sådan at gæsterne de booker direkte og ikke går udenom til de her eksterne bookingsider. Og i dag der er det noget, jeg har hjulpet mere end 10 danske overnatningssteder med at lykkes med, hvor vi helt decideret går ind og arbejder med det her, hvor jeg har taget ansvar på mine skuldre, arbejder med den her del, sådan at overnatningsstederne jo egentlig heller ikke skal bruge flere timer i deres hverdag, der i forvejen er rigtig travlt med at drifte. Rasmus fra Spondia har jo hjulpet os med at komme væk fra de andre bookingportaler ved at ligesom at vise, at vi har et mere salg på direkte bookinger på vores egen hjemmeside. Og det giver jo den her tryghed, at vi kan se, at der sker noget, men vi kan også se, at vores bookinger bliver rykket fra de andre tredjepartsportaler til vores egen direkte. Og det kan vi se en stor fremgang i, og det kan vi også se på bundlinjen. Når jeg starter samarbejdet op, så mødes vi altid fysisk, så jeg kommer ud til dig og oplever din forretning. Det er særligt vigtigt for mig for at forstå den fysiske oplevelse, når man besøger dig som overnatningssted, sådan at vi gennem en personlig relation kan komme bedst muligt fra start. Og det gør bare, at når vi skal formidle noget online, der er en fysisk oplevelse, bliver det markant lettere for os begge og skaber nogle bedre resultater, ved at jeg faktisk har besøgt dig, og alt ikke bare i dag foregår online. I sommer var jeg eksempelvis også på Bornholm. Jeg har også været i Nordjylland, og det er uanset selvom jeg er placeret i Aarhus. Så den her fysiske besøg, det er bare alfa og omega for mig, så vi kommer bedst muligt fra start, får en god personlig relation og kan bruge hinanden bedst muligt fremover. Så kunne din forretning også bruge flere gæster og en bedre bundlinje, så er du velkommen til at kontakte mig og høre mulighederne ved at begynde at bruge jeres online markedsføring aktivt. Så tager jeg altid gerne en snak med jer om mulighederne.